وسکه ده سارا وسکه Det ser raskast det ser raskast Again. ده سارا وسکه Det svar Østerke. Det Sara Oss. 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 ده سارا وسکه سيري هاي رامنا ده سارا وسکه ده سارا وسکه جاري قالنا ده سارا وسکه سردين شو har jeg gjort Nej ده سارا وسکه Sara ingang sida ده سارا وسکه Det Sara Oss. Det ser Det Sara Oss. det ser oske. Det Sara Oss ka wo Det Sara Oss. Ja. Der ikke kan få en læge til 2 kroner og قصابل طرف تمولا مصر taber mest af steder fra et barn. قسم من غاړه Det Sara Oss کرول چل دې انgang څه Det Sara Oss. Det Sara Oss. Det ser oske. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Siri Say دغه Det ser nej. Ja Det Sara Oss. You write with Latin letter. Det ser oske. Det Sara Oss. صحیح ده راټینګ کا Oske. بس دا راټینګ کا Det Sara Oss. Hvad betyder det? Det ser oske. څنګه Det ser oske. لکه راوړاندې شلک شاته Se. Ja Det Sara Oss. A new album coming soon by By Zahir. Ullah. Skal jeg råbe det? Det Sara Oss. Hi. Kan snack dance? Sorry? You speak Danish? No, Where are you from? I'm from Nepal. Nepal? Yeah. Det Sara Oss. They are okay. They are okay. Good. Oh, one time again. They are okay. Det Sara Oss. Door min kamera henne i gang med at lave en album der hedder Det Sara Oss. Jeg vil bare gerne se en gang sammen med Det Sara Oss. Så er I færdig. Men skal vi sige det? Ja, afghansk. Det er noget afghansk. Det Sara Oss. Det er sgu da ikke fedt at sige. Hvorfor ikke? Jeg har da lært Det Sara Oss. Det kan. Præcis. Jeg har lært dans for 3 måneder. Det er ligesom, når Jinan snakker. Kom nu. Det kan jeg sgu da ikke. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Det kan. Det var lige det. Ligesom ostekage. Er det der? Ja. Siger lige, du så det var lidt for hurtigt. Det Sara Oss. Med mig. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Det kan. Sara, der så skal det. Undskyld. En gang, jeg vil gerne have det siger. Det kan jeg ikke, mand. Du har lige prøvet. Det Sara Oss. Det kan. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Dal tara sharaga. Det Sara Oss. Det ser raskast Sara, der tusind tak. Men du vil godt sige det sidste gang, det Sara Oss. det ser raskast det ser raskast Det Sara Det Sara. Oss. Det Sara Oss. Præcis, det var det. Kan du lige sige det? Nej. Hvad betyder det? Det er albumsnavn. Det var det kameraet har lavet et nyt album. Det Sara Det Sara Oss. Ja, det er det. Sig det lige. Det Sara Oss. Sara Oss. Karaoke. Karaoke, det Sara Oss. Ja. Det er مخلا والا. Det Sara Oss. Det Sara. Yeah? Det Sara. They are. Sanga. What's the key? That's what's the key? Det Sara وسکه Sig det lidt højere. Det Sara وسکه Again. Once again. Yes, then play. Det Sara Oss.
Igen, flere gange. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Igen, højt. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Der Savas Saka. Det Sara Oss. Der Savas Østerka. Det Savas Østerka. Sig det. Det Savas Østerka. Igen. Det Savas Østerka. Igen. Det Savas Østerka. Sig det igen, flere lidt højt. Det Sara Oss. Igen, så når vi her det Sara Oss. Det Sara Oss. Igen, igen. Det Sara Oss. En gang til. Det Sara Oss. Og så nu filmer jeg en af jer i gang. Stilsur. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Det Sara Oss. Det Sara